Det er Lilian Skæveøj. Wow! Skæveøj. Oh, der er hun. Hende skal jeg snakke altså, med. Hvad så? Hej Amber. Vi skal lige forsvind! Snakke. Nej, men vi skal lige Vi skal lige snakke sammen med Amber. Bare lige kort. Hold jeres fucking kæft! Hun er gal. Hun er meget gal. Gå ud! Gå så med dig! Er du okay? Gå med dig! Er du okay? Du skal ikke være så sur. Du skal ikke være så sur. Er der nogen, der har top på din sukkermad, eller hvad? Gå nu ud. Jeg prøver at spørge, hvad fanden der er galt. Det er nok ikke dit problem. Altså, hvad fanden er du op for en beskyt? Ja, fiske til lægen. For helvede! Og du skal ikke den slå. Skal du have penge til billetten, eller hvad? Jeg smed hatten. Ah. Den er ikke god. Ah. Men ved du hvad? What? Jeg var ikke god nok. Why? Fordi jeg var lilla. Jeg skal have en pille. Ja. Kan jeg ikke køre med dig tilbage? Jo. Okay. Jeg har kørt. Nej, du har ikke med mig. Vi ses. Jeg tager bare sædet. Jamen, du skulle nok heller ikke sidde foran, fordi så havde jeg hakket dig ind. Nå, jamen det kom. Det er ikke meget sjovt, men vi kan købe det. Jamen, så lad os gøre det. Woohoo! For helvede, mand. Er du ikke gæld, eller hvad, mand? Du skubber mig lige forover, mand. Kan vi da godt. Er det, vi er ude i? Ja, lad os. Hvad? Jeg fik lige lyst til at gå ud af bilen en gang. Oh my god. Hvad kan jeg bare skubbe til den, man? Hold da. Stop. Hvad laver du? Jamen, jeg skulle sgu da lige ind i bilen, man. What? Oh, what the f***? Oh, hvad f***? Oh, shit, man. Oh my god. Ja, okay, man. Nej, men vi skal også til LK.